jeg godt lave en lille sang. Sådan en lille bitte. Og så synger jeg det. Og så derefter skal jeg tage en pap fra jer. Så er vi klar med en dans. Hvor man ikke kan gøre det, fordi man skal ikke rejse sig. Okay, nu viser jeg det. Stop. Ikke tal til mig, for jeg har mere sværk end dig. Tag det. Okay, og nu vil jeg prøve med dans det. Stop. Ikke tal til mig, for jeg har mere sværk end dig. Tag den. Okay, nu prøver jeg bare lige at... tage... Stop. Ikke tal til mig. Fordi så laver vi L. Tag den anden hånd. Fordi jeg. Så drager du denne hånd. Og så er den. Sådan er W. Og så har du så sagt. Jeg har altid så sagt. Stop. Ikke tal til mig, fordi jeg har mere smæk. Og så siger du end dig. Okay. Okay, så nu har vi det mest. Og ja, det er fordi at vi sender ikke til høre på folk. Men så vil min lillebror Niklas gerne lige vise noget. Niklas, hvad du skal vise? Ja, han kan så ikke finde det, men nu vil jeg lige vise ham. Så tager han rundt. Og det har min hele tiden kunne hørt. Så det var bare sige. Men nu prøver vi at tage det hele på. Så okay. Nu går vi sådan her. Stop. Ikke tal til mig, fordi jeg har mere sværk end dig. Ja. Okay, så prøv. Stop. Ikke tal til mig, for jeg har mere sværk end dig. Tag den.